Det er godt spillet, Martin Jørgensen til Claus Jensen. Han har ikke scoret så meget, men gør det her! Claus Jensen, som er overraskelsen, eller en af dem i hvert fald i den danske startopstilling, finder hullet ved den nærmeste stolpe. Jeg sagde det, Per. Jeg sagde det. Det var mig, der sagde det. Det er godt, det her. Det er rigtig godt. Afslutning. Vi skulle have den afslutning, fordi målmanden Volk, han er rystet. Og han har ikke været sikker. Vi ser, hvad der sker, når tingene kommer til lige pludselig at foregå lidt hurtigt. En hurtig aflevering til Claus Jensen. En hurtig skift og en målmand, som ikke dækker der, hvor han skal, selvfølgelig. Han skal ikke dække. Han dækker simpelthen ikke sin mål rigtig op. Prøv at se her engang. God lille stikning. Og der har vi altså også problemet med bakken, Per. De bakker. Og de går ikke til ham, og derved får han lov til at skyde på den korte stolpe. Ja, fremragende dansk spil her. Fremragende Martin Jørgensen. Og lige så fremragende selvfølgelig er Claus Jensen. Nu har vi lige præcis tjekket. Der er lidt for meget plads derovre. De to forsøg. Øj! Det er så godt sparket ind, det der. Rigtig godt den der. Og udlænding. Godt et par minutter spillet. Både blandt spillerne, både blandt fansene. Og det er flot mål, det der, Per. Ja, det er ude på venstre side, vores højre side, der får de lov til at slå den lange bold over på fjerneste stolpe. Niklas Jensen kommer ikke tæt nok på Bastyrk. Og det er netop indskiftet Okan, der kommer ind og, undskyld, ja, og scorer sit 8. landskabsmål i sin landskamp nummer 97. Det er rigtigt. Kommer ikke tæt nok, lægger ikke nok pres på her. Den bliver sparket, prøver at blive afviklet og bliver sparket væk. Den rører lige ud til ham igen, og så sparker han den fantastisk ind. Han har fornemt, at han er kommet på banen i stedet for Bastyrk. Nemlig. Pokkers også. Ja, det er flot sparket ind, det er det altså. Der er ikke så meget der. Eller altså top. Der får lov at afslutte det her. Venstre ben, det ligger godt. Det ligger for godt. Og så Tyrkiet har formentlig eksploderet Danmark. Definitivt ud af drømmen om at komme til VM-slutrunden. 2-1 med 10 minutter tilbage. Og der er kun én vej nu. Det er fremad. Vi har altså set to gode eksempler på, at tyrkerne de har en sparketeknik, der siger spar 2, Per. De vidste, at da han startede inden, at der er et fremragende venstre ben. Han har ikke spillet den store landskamp, men den sidder så fantastisk. Og det er svært for Thomas Sørensen, fordi der står en mand i muren. Han kan ikke se bolden. Han står meget langt over den ene side. Han kan ikke se bolden. Øv. Er det for sparket? Det er det altså. Der er meget udsyn, og han kan simpelthen ikke gå det op. Der er ikke noget som helst at stille op for Thomas Jørgensen, for meget at se. Så må vi altså medlevende og i øvrigt meget færre tyrkiske fans her på Besiktas Stadion fejre, at VM-slutrunden for tyrkernes vedkommende i hvert fald stadigvæk ligner en oplagt mulighed. Og jeg har det sådan, når jeg ser tyrkerne spille, så vil jeg hellere have, at de, når vi nu ikke selv kan, at de kommer med. Lad os se, hvad der sker her. Søren Larsen! Ja! Ja! 2-2! Vi skal altså ikke begrave den endnu. 2-2, og vi er travlt. Hurtigt! Bolden op igen. Nej, hvor bliver der stille en gang til her. 4 landskampe, 4 mål. Er facit for Søren Larsen. Og uafgjort. Uafgjort, ja. Kan vi leve med. Det kan vi leve videre med. Vi kan ikke leve helt med det. Vi kan ikke leve helt med det. Det kan vi ikke. Det er bedre end ingenting. Men altså, det er noget af et mål, det her. Søren Larsen får den taget godt med brystet. Kommer helt fri og lægger den forbi målmanden. Morten Olsen kalder spillerne tilbage. Kalkulerer altså med, at det kan lade sig gøre. De tre sejre i de sidste tre kampe. Jeg kan slet ikke overskue det regnestykke lige nu, Per. Men det er jo meget væsentligt, at vi faktisk spiller 2-2 og ikke 1-1, fordi så er vi bedre indbyrdes, hvis vi er afgørende med tyrkerne. Sådan er det.